Hej og velkommen til juledag. I dag vil jeg vise, hvordan man laver en direkte video til YouTube med webcam. Altså hvis du har webcam. Det første du gør, så gå ind på, du kan bare have www.youtube. Så står det her. Så går jeg med på YouTube. Så når jeg har et account hos mig, så vil jeg upload. Så trykker jeg optag fra webcam. Trykker i allow. Det lægger close. Så er jeg her. Og så er jeg ready to record. Det er lige min mikrofon, den ved der. Man kan se, det viser hvor højt min lyd den er. Trykker jeg record. Kan jeg selvfølgelig se hoop. Og sådan der. Jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal lave det her. Det er jo bare en film, hvordan man laver en video med direkte med webcam. Så trykker jeg på den der lille firkant. Ja, så på row, så kan I se jeres optagelse, og selvom den er fin nok. Her kan I optage ny, hvis den skal laves helt om. Ja, og så er der den der hedder publisher. Og jeg vil bare lige sige, nogen har måske set mig før, fordi at jeg er både ejeren af Hula Bula 1-3 og en der hedder Vivo Clean. Så man så går ind på publish. Ja, og så tror jeg den, så titel, der skal vi bare, der skal vi test video. Så beskrivelse, test. Jeg behøver ikke at skrive jeres, men det er bare sådan webcam video til tekst. Der skriver jeg bare, der skriver you, ja. Test video. Så og personer og blogs, det er bare sådan jeg tager, så er der en gør du og stil, fordi det er jo, jeg viser jo hvordan man gør det. Så lav kommentarer automatisk og bare skal jeg slet ikke gøre noget. Så gennem ændringer. Bam, kan vi se den her. Ja, det er så det. Ja, og så ses vi for denne gang. Næste gang ved jeg ikke hvad jeg vil lave nu, men det finder jeg ud af. Vi ses. Måske vi ses, jeg finder ud af det. Ses.